Action. Og goddag og velkommen. Velkommen til Monko TV. Godmorgen og god onsdag. Det sneer simpelthen derude for. Og klokken er 9:15. Danmark er lukket ned igen. Jeg har lige læst en artikel på Danmarks Radio, at unge har rigtig svært nu i den periode her med nedlukning af Danmark. Fordi de ikke kan se så mange mennesker, og der er fjernundervisning på ungdomsuddannelser og skoler. Og mange af de unge, de siger, de trives dårligt med ensomhed, og de ses ikke nogen. Og sådan nogle ting, det forstår jeg godt. Det er heller ikke nemt. Så jeg vil lave en video her, der hedder noget med, hvordan man bor og lever alene. Det at bo og leve alene, det er altså noget... over halvdelen af Danmarks befolkning, verdens befolkning gør. Der er altså flere og flere mennesker, som lever og bor alene, altså som single-liv. Der er flere og flere husstande. En husstand er en lejlighed som her. Der er flere og flere husstande i Danmark og i verden, hvor der er kun én, der bor. Det er der faktisk vist over halvdelen. Så der er faktisk blevet mere normalt nu, at folk de bor alene i deres bolig. Og så har de så et netværk. Det, man kalder et socialt netværk, der har de nogle venner. Det kan være gamle venner fra deres arbejdsplads, gamle venner fra studiet. Og gamle kærester og alt muligt. Det er selvfølgelig ikke nemt at leve alene. Det er noget, man skal vende sig til. Det er ikke noget, man skal arbejde hen imod. Det er altså ikke noget og det er at leve et single-liv. Det er altså ikke noget... der er særlig rart at leve, i hvert fald ikke mange år. Det er bedst at dele sit liv med et andet en, fordi når man bor og lever alene, for eksempel, som jeg gør i mange år, så er det som om, at man ikke alligevel, altså der, nu er jeg jo YouTuber. Mit liv eksisterer jo så på YouTube nu. Men hvis jeg sidder her et halvt år, hvis jeg nu ikke var YouTuber, og jeg sad her et halvt år, jamen så har der ikke været noget livstegn fra mig. Så hvis jeg bare har været en normal førtidspensionist, der bare har levet mit liv alene her, der er jo 10.000vis af mig, som mig, både kvinder og mænd, som lever altså, på førtidspension også, som man ikke hører et kuk til, de er altså ikke YouTube-stjerner end muligt, de lever bare deres liv meget stille og roligt i alle mulige små boliger rundt omkring. Dem hører man ikke et kuk fra. Og de har altså ikke noget stort specielt netværk, mange af dem. Så mange af dem de jo har jo også alle mulige problemer. Psykiske, sociale problemer og handicappet af muligt. Der er så ikke sådan nogle mennesker, folk der har gode liv og har travlt i hverdag. Der er så ikke sådan nogen, der står først i køen til at blive inviteret på middag og kaffe. Når velfungerende, velstillede mennesker skal hygge sig i weekenden i deres parcelhus, jamen så inviterer de jo ikke alle mulige førtidspensionister ind med psykiske problemer og handicappede og alt muligt. Så sådan nogle mennesker kommer til at leve meget isoleret. Så det må man vende sig til, hvis man nu i min situation kommer for eksempel førtidspension. Så bare det, at man er på førtidspension, det er nok til, at mange mennesker så ikke har lyst til at have noget at gøre med en eller ens liv, fordi de tror, at det smitter, eller at der er noget galt med en, fordi man kommer på førtidspension. Der er selvfølgelig noget galt med en og ens liv, selvfølgelig når man kommer på førtidspension. Men nu har vi heldigvis, I har et samfund i Danmark, som godt vil støtte mennesker, som ikke er i stand til at leve et normalt hverdag og et normalt liv. Folk, der ikke kan forsørge sig selv, så har vi heldigvis noget, der hedder socialt sikkerhedsnet som kontanthjælp. Og vi har også førtidspension. Det er folk, der ikke kan leve et normalt liv med at have en normal hverdag. Og passe et arbejde fra klokken 7-8 morgen til eftermiddag, som i årevis. Men nu er det ikke det, videoen handler om, men mit råd skulle være, hvordan man lever og bor alene. For først, det er svært at bo og leve alene, der er det, og det kræver selvfølgelig, hvis man skulle kunne gøre det at leve sådan et liv sådan meget alene, det kræver selvfølgelig, at man har et sted at være, man har en bolig, og det kræver selvfølgelig også, at man er i stand til at kunne hælde mad ind til sig selv,
og stand til at bare klare sig sådan lidt. Altså man skal jo have mad og rugbrød og smør og pålæg og skal have varm mad. Man skal i bade, og man skal have vasket sit tøj. Det kræver selvfølgelig også, at man kan gøre og sådan ting. Altså nogle helt enkle ting, som at gå ud og handle og få vasket tøj og komme i bade og få gjort lidt rent og få betalt sine regninger. Der er nogle praktiske ting, man skal være først og fremmest, fordi det kan ikke lade sig gøre at bo alene eller leve alene, hvis man ikke for eksempel ikke har rigtig nogen bolig. Hvis man ikke har nogen bolig og ikke betaler sine regninger og ikke bruger sine penge på mad og drikker alle ens penge op hele tiden og bruger ens penge på smøger og sprut og ikke betaler ens husleje, så kan man altså ikke leve alene. Det kræver, at man lever og man i hvert fald skal have et sted at bo, man skal have et base. Det kan jo også være alt muligt andet. Man kan også bo i en sejlbåd eller alt muligt. Men det normale, mest normale at bo i, det er en lejlighed som her, eller et eller andet på et tidspunkt. Hvis man har boet længe nok for sig selv, så har man fået skaffet sig en eller anden form for lejlighed. Så normalt er det en lille etværelseslejlighed, man starter. Så når man har boet mange år, måske en lille etrumsbolig, jamen så lykkes det måske at få en torumsbolig. Sådan var det for mig. Jeg har boet i en etrumsbolig måske 20 år, boede jeg i en etrums. Men da jeg var ung, havde jeg en etrumsbolig oppe i Helsingør. Sådan en lille toiletlejlighed, da jeg var mellem 25 og 30 år. Det var altså op i noget, der hedder Vapnergård. Det var sådan noget socialt boligbyggeri. Det var i hvert fald ikke rart. Det var så dengang, hvor man dog nok, der havde man jo dengang mobiltelefoner nu og internet. Der havde man altså ikke internet, bredbånd endnu og Netflix og sådan noget ting. Der boede jeg altså meget isoleret der. Og det var altså ikke rare tider, det var der altså ikke. Jeg havde ikke engang telefon, tror jeg. Og på et tidspunkt blev min strøm også lukket. Jeg boede flere måneder uden strøm, fordi jeg fik ikke betalt en elregning på mindre beløb. 6, 7, 8, 900 kroner, ikke særlig mange penge. Men det havde jeg altså ikke dengang, fordi jeg var på kontanthjælp. Det var fordi, jeg brugte mine penge åndssvagt. Jeg brugte mine penge til øl og smøger og sådan nogle ting. Så jeg tror simpelthen, at jeg må have drukket nogle penge op i starten af måneden, så jeg nok ikke har penge til elregning. Så har jeg nok troet, at jeg bare kunne være med at betale det, og så måneden efter, det har sådan ikke kunne. Og så efter et par måneder blev min strøm lukket. Det kunne jeg da huske, at jeg var vred på min familie, at de ikke ville låne mig nogle penge, så jeg kunne åbne min elregning. Så det endte med, at jeg lavede en afdragsordning efter rigtig mange måneder. Lavede jeg en afdragsordning, så min el blev åbnet igen. Det var altså ikke min familie, der kom og lige lånte mig, og det var ikke særlig mange penge. Det var måske kun 2.000 kroner eller sådan noget ting. Så det var faktisk min søster og hendes mand, som afslog, at de ikke, det var faktisk måske også en af grundene til, at jeg ikke gad at se dem. Fordi når ens egen søster og mand, de bare koldt afslår det, om de gider ikke at hjælpe en med penge og sådan ting, så er det så ikke dem, man lige tager hen og besøger bagefter. Så det er nok måske været en grund til, at jeg ikke har set dem så meget, min søster og hendes mand. Fordi når folk bare afviser en, at man bor ikke, man bor i en lille etværelseslejlighed, og lyset er slukket, og man har ikke noget strøm, folk de ikke gider at hjælpe en med en 1000 kroneseddel eller to at låne det, jamen så er det heller ikke specielt gode venner. Så er det heller ikke nogle mennesker, måske man skal satse på at have som livsvarige gode venner. Folk, der ikke gider at låne ind i en 500 kroneseddel, hvis man bor og lever alene, og man har nogle venner, og man er, rent sagt, man er på spanden et måned, og der er ens venner, ikke gider at låne en par 100 kroner til et par poser mad, jamen så er det nok ikke nogle venner, man skal holde fast i resten af livet. Så, men man skal lære at leve sit eget liv. Man skal lære at indse i øjnene, jamen man er så lever og alene og bor alene, så det er sådan lidt op til en selv, hvad man kan gøre. Jeg kunne jo også vælge noget helt andet. Jeg kunne jo også bare begynde at drikke en masse øl og smøger, og så være lige glad med det hele, og ikke betale min gæld og alt muligt. Jeg kunne være med at betale min online-lån og alt muligt. Det kunne man godt. Og det er sådan op til en selv, hvordan man sådan skal leve. Men jeg har jo prøvet, da jeg var ung der, mellem 20 og 30 år, jeg har gået og tog rundt og drukket en masse tuborg og smøger
Og det var ikke noget lykkeligt liv, det kan jeg godt sige. Det var ikke særlig rart at komme rigtig stinkende fuld hjem til en lille tom lejlighed. Der ikke var nogen mennesker. At komme hjem og have krøllet 100-kronesedler i lommen og have et par 100 kroner til resten af måneden, det er ikke særlig godt. Det har jeg prøvet mange gange. Man har brugt stor sum penge i byen, fordi man har tåget rundt i sin brandert. Brugt en masse penge, så man kommer hjem rigtig sent om natten og ligger i sengen der flere dage, fordi man har været så fuld. Sådan nogle ting undgår jeg nemt nu. Jeg har ikke vågnet op med tømmermænd i snart 4 år. Så det savner jeg altså ikke. Så det med at bo og leve alene, det betyder selvfølgelig også, at man ikke bare sådan kan drikke igennem 3 gange om ugen. Det gør man nødt til at tage vare på sig selv, fordi man er så alene, og man kan ikke bare ligge i sengen 2-3 dage med tømmermænd, fordi så er der så mange ting, man ikke får ordnet i sit hjem. Man får ikke lavet mad og hældet ind, og man får ikke gjort rent og sådan nogle ting. Men et godt råd er, at det er så for at skabe sit eget liv på en eller anden måde, og få lavet sin egen rytme, sin egen dagligdag. Selvfølgelig kræver det, at man har en bolig, og man har en form for indkomst. Man kan jo så ikke klare sig, det er svært at klare sig, i hvert fald hvis man ikke har en bolig, og man har en form for fast indkomst, det er i hvert fald minimum. Så når man har fået ordnet de ting, når man har en bolig, og man har en anden form for fast indkomst, jamen så må man bygge sit liv ud fra det. Begynd at indrette sin bolig, gør lidt behageligt, køb nogle møbler og tv og køkkengrej og få indrettet sig der. Så jeg startede jo også med en helt tom bolig som ung. Jeg havde kun et par tasker med tøj og sådan nogle ting, og så begyndte man at købe et par potteplanter og en seng skal man selvfølgelig altid have. Man kan ikke ligge og sove direkte på gulvet, så det starter normalt med, at man køber en seng eller madras. Og et bord og sådan nogle ting, og køkkengrad, og så bygger man sit hjem ud på den måde med nogle møbler. Men nu koster møbler ikke særlig meget i dag. Man kan få billige møbler og Jysk og sådan nogle ting. Man kan også klunse billigt med alle steder, hvor der er sådan en stor container. Med sådan nogle boligafdelinger kan man altid finde en masse gratis møbler, stole og sofaer. Jo, det er muligt. Fordi når folk de flytter fra eksempel sådan nogle boligafdelinger her, der er mange, der kylder, og de kylder bare deres møbler ud. Når de flytter, så man kan altså finde møbler til et helt hjem, hvis man lige kigger forbi en gang eller to om ugen. Hvis nogle store skraldscontainere og lige sådan nogle almennyttige boligforeninger her. Der er sådan nogle store containere, der kan man altså få møbler til et helt hjem. Hvis man har lidt tålmodighed, så kan man få alle de stole, man vil have, og sofaer, reoler og sådan nogle ting. Yes. Men det er ikke rart. Og bo og leve alene, der er det ikke, det er ikke noget, man skal hylde, noget, der er bedst. Men selvfølgelig, man kan også finde sig en kæreste. Så kan man jo forsøge at finde sig en partner, en kæreste, en mand eller en kone. Og så kan man jo få nogle børn, og så er ens liv altså lige pludselig anderledes. Fra man bor og lever alene i en lejlighed, så har man lige pludselig en kæreste eller en mand, og så har man børn og skrigende børn, der render rundt og alt muligt, så livet bliver fuldkommen anderledes. Så bliver det jo ligefrem fra en fremmed verden. Folk, der har små børn og en travl hverdag, det er jo helt fremmed verden for dem, og så sidder og kugelurer alene og sådan ting. Så det, livet er jo meget forskelligt for folk. Så man bliver nødt til at skabe sit eget liv på en eller anden måde. Og leve sit eget liv på en eller anden måde, det er man jo nødt til. Altså man er jo kommet i verden her på en eller anden måde af tilfældig. På tilfældig måde, men de fleste, mange familier er jo brudt op. Der er skilt og sådan nogle ting, de har ikke kontakt. Men deres mor eller far, nogen har slet ikke nogen mor og far. Jo, altså selvfølgelig har jo mor og far på et tidspunkt, alle er jo blevet født. Men de har ikke deres familie igennem hele livet, der er det ikke. Så det er svært, det er det. Og det er klart, det giver enormt meget usikkerhed nu med fremtiden. Folk tænker selvfølgelig på deres fremtid. Hvad der skal ske med det, hvis man er helt ung her. Det er altså ikke jer helt unge, der kommer til at dø af det her coronavirus. Det er jer, der kommer til at overleve det her. Det rammer ældre mennesker og folk, der er svækket først. Så det er jo ikke jer, der skal gå og blive bekymret for, det er jer, der dør af det. Det er ikke jer, der kommer til at dø af covid-19. Det er sådan nogle gamle som mig måske. Så men nu skal vi holde den video. Nu vil jeg bare sige skål her.
God onsdag. Det er snevejr nu, så tag ud og gå en tur i sneen. Det er meget sjældent i Danmark. Der er snekot.